København. Verdens bedste by. Den ser vidunderlig ud. Men hvorfor ser den egentlig ud, som den gør? Jo, det skal jeg nok fortælle jer om. Men inden vi går i gang, vil jeg gerne lige fortælle om to ting. Den demografiske transition og Fouragiers udviklingstese. Her ser vi en model af den demografiske transition. Den viser, at en befolkningsudvikling gennemgår forskellige faser. Den er opdelt i 5 faser. I fase 1 er dødsraten og fødselsraten rigtig høj. Det vil sige, at der bliver født rigtig mange børn, og der dør rigtig mange. Det kan skyldes, at der er hungersnød og rigtig mange, der bliver syge på grund af dårlig hygiejne og mangel på lægehjælp. I denne fase er folketallet stabilt. I fase 2 falder dødsraten. Det kan skyldes, at man er blevet bedre til at kurere sygdommen, og der er ikke hungersnød. Det vil så sige, at folketallet nu stiger på grund af, at der dør mindre, men fødselsraten forbliver den samme. I fase 3 begynder fødselsraten at falde, og folketallet begynder at vokse langsommere. Det kan skyldes, at folk urbaniserer ind til byen, på grund af, at det er rigtig let at få job derinde, på grund af industrialisering, der er også er kommet. Det kan også skyldes, at forældre nu ikke behøver at føde så mange børn, for at sikre at have børn, der overlever til voksenalderen. Kvinder begynder nu også at få arbejde og uddannelse, og man har lært meget mere om prævention. I fase 4 er fødselsraten lige så lav som dødsraten. Der er næsten ingen, der arbejder i landbruget, og en stor del af befolkningen bor inde i byer. I fase 5 ligger fødselsraten under dødsraten, og derfor har man en faldende befolkningsudvikling. Den eneste måde lande i fase 5 har en befolkningsvækst er på grund af indvandring. Dette er en model af Fouragiers udviklingstese. Den viser, hvordan fordelingen er eller har været mellem de 3 forskellige arbejdssektorer: primære erhverv, sekundære erhverv og tertiære erhverv. Dem, der arbejder i det primære erhverv, arbejder med landbrug, skovdrift, gartneri, fiskeri eller producerer råvarer. Dem, der arbejder i det sekundære erhverv, arbejder med håndværk, industri, byggeri, minedrift, kraftvarmeværker eller også producerer de råvarer, som er blevet gjort til færdigvarer. Dem, der arbejder i det tertiære erhverv, arbejder med samfundets økonomiske aktiviteter, altså handel, markedsføring, transport, uddannelsessektoren og mange andre. Som I kan se, har det ændret sig meget. I starten af 1800-tallet var der en stor procentdel, der arbejdede i den primære sektor, mens nu er det en meget lille procentdel, der gør. Til gengæld har den tertiære vokset en hel del, og ser ud til at blive ved med det. Den sekundære har også vokset, men er nu ved at blive mindre. Her ser vi København i 1800-tallet. Den er meget lille, da næsten alle dengang arbejdede i den primære sektor. Derfor boede de ikke i byen, men ude på landet, for eksempel. Man kan se, at København er i fase 1, da folketallet ikke er særlig stort, ligesom byen. Her ser vi København i 1900-tallet. Man kan se, at København er i fase 3, på grund af at byen er blevet så meget større. Det er på grund af urbanisering og industrialisering. Nu er så mange folk begyndt at flytte til København, at de har bygget København større. Nu har vi Vesterbro og Frederiksberg, hvor rigtig mange, der arbejder i industrien, boede. Vi kan også se på Fouragiers udviklingstese, at i 1900-tallet voksede den sekundære sektor og den primære sektor faldt. Her ser vi København i 2000-tallet. Man kan se, at vi er i fase 4, da København er en stor by, og der er meget lille procentdel, der arbejder i den primære sektor. Vi kan også se, at folk bliver ældre, og fødselsraten er blevet meget lav. Da jeg gik ud over land